Så er jeg simpelthen kommet tilbage til ishockey-campen. Nu skal vi ind og tjekke os ind. Eller tror jeg, nej, det skal vi ikke. Så skal vi ind her. Nej. Nå, jeg troede, jeg skulle indsøge. Skal vi lige tjekke os ind. Bekræft det. Ja, så skal jeg ovenpå have med. Nå, okay. Har jeg noget med? Er det godt? Ja. Jamen. Du, ham der var der sidste gang. Ja. Godmorgen. Er du fresh? Ja. Har du sovet godt? Godmorgen. Ja. Er det din? Nej. Er det fatters?